Så simpelthen, vi ser nogle dyr. Kom så. Ja, det er oppe ad bakke, det her. Jeg ved det godt. Jeg ved det godt. Men jeg er dygtig. Ja. Og ind igennem skoven. Ja. Hjertemål plantage. Ja. Og jeg er dygtig, hunde. Ja, altså. Ja. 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 Og I er så dygtige. Der kommer en cykel derhen. Ja. Der var ikke nogen i bagspejlet. Nej. Bare så dygtige. Ja. Ja, jeg er så dygtig, hunde. Hej. Ej, så dygtig her. Så dygtig her. Ja. Hvad det går. Ej, du er dygtig, Luna. Ja, træk. Det er nok lidt rystet, det her. Stopper vi.